er nu så høje, at familier med gennemsnitsindkomster må søge længere væk. Hvis en familie i København for eksempel skal have råd til et hus på 130 kvadratmeter, ja, så må de 40 kilometer uden for byen, og den samme tendens ses omkring Aarhus. David Wohlmann her har selv oplevet det. Da han blev skilt, rykkede han 80 kilometer væk til Mariager. Hej, velkommen. Forrige år måtte David Wohlmann træffe et valg. Jeg flyttede simpelthen fra oppe i Høje Aarhus og så til Mariager, hvor jeg nu er kommet til at bo. En skilsmisse betød jagt på en ny bolig. Her har jeg så fået min dejlige stue. En jagt, der var noget nær umulig i Aarhus Kommune, da han pludselig stod med kun én indtægt. Jeg kunne få en toværelses lejlighed, vil jeg tro, inde i Midtbyen, for de et par millioner. Og derfor er han nu flyttet knap 70 kilometer væk til Mariager, hvor man kan få en del mere bolig for 2 millioner kroner. Det kan jo ikke få noget som helst. Altså, der er jo ikke noget til under 2 millioner. Og den problematik er han langt fra den eneste, der har stået i. Altså få lyset ind i stuen. Hvis et par med en gennemsnitsløn vil købe et hus på over 130 kvadratmeter, er det ikke muligt i Aarhus Kommune. Bor parret i København, skal de flytte 40 km væk, mens de i 2012 kunne købe hus i samme størrelse 16 km væk. Det viser en beregning foretaget af Arbejdernes Landsbank for DR Nyheder. Det betyder jo, at der er risiko for, at vi bliver et meget mere opdelt Danmark. Altså at det kun er overklasse og højere middelklasse, der har råd til at bo i de store byer, og at man kan sige, at almindelige mennesker, jamen, de må så flytte langt væk. Og det er trist, hvis vi bevæger os den vej. I Mariager Fjord Kommune har prisstigningerne i de store byer fået erhvervsrådet til at se muligheder for at få flere tilflyttere. Vi har kørt meget på budskabet om, at man kan flytte til Mariager Fjord og få råd til det hele. Vi fortæller folk, at her har man råd til at få en ekstra bil og ca. 10.000 kroner mere om måneden. Og derfor har de arrangeret ture til kommunen og lavet reklameannoncer og tv-spots på de regionale tv-stationer. Vi kan dårligt se skoven for bare træer, og ellers så vader vi bare rundt i vand. Der er alt for meget havkyst og Danmarks længste fjord, hvor her varmer vel. Det har givet Bode. Vi er for 3. år at trække en tilflytterkommune, og det er ikke hverdagskost i det nordjyske. Så det er vi meget stolte af. Og en af dem, der flyttede til kommunen, er altså David Wohlmann, som ikke har fortrudt sit valg. Jeg føler, at jeg er på ferie hver dag, kraft af, at man kigger ud over fjorden hver dag. Ikke? Så det er et skønt sted. På vores hjemmeside kan du se, hvor mange kvadratmeter du kan få for pengene i forhold til tidligere rundt om i landet. Få overblikket på dr.dk.